Jamen, det betyder en hverdag med det liv, vi har i dag, at det kan fungere. Jamen, det betyder jo, at vi har noget el, noget varme i huset og alt det der. Jeg tænker nok bare, at det er noget, der er der, og det virker. Nu ringer min telefon. Ja, så kan vi jo ikke leve snart nærmest jo. Så vi kan strøm jo. Så er der ikke noget strøm til køleskab eller noget. Det betyder vel en del. Altså, det gør det sådan, at man kan oplade sine ting og den slags. Det er jo en livskilde i sig selv, altså. Vi kan ikke uden det. At jeg får opladet min telefon. Strøm betyder så meget for os, at vi producerer det selv, fordi vi har sat solfanger på taget. Jeg tror ikke, man tænker over det, man tager det måske lidt for givet, at det bare er der. Jamen, jeg tror, at min favoritting, det er at få lys, når det er mørkt. Det er jo alt. Altså alt. Ens dagligdag fungerer jo ikke. Altså. Jamen, komme i kontakt med omverdenen for det første, ikke? Og man kan... Ja, man har noget at leve af. Det er alle de der materielle ting. Jeg tror ikke, jeg kunne leve uden strøm. Det vil være en anderledes hverdag, men jeg tror også, det vil være meget sådan befriende på en eller anden måde, ikke? Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg ikke. Det kan man ikke forestille sig jo. Det ved jeg ikke, hvad jeg vil gøre. Det vil være trist. Det vil være rigtig trist. Det vil være en trist dagligdag. Hvis jeg ikke har noget strøm, så har jeg ikke noget job, og jeg bruger telefonen til at sælge på, ikke? Lidt mørkt, tænker jeg. Det kan jeg ikke lige forestille mig. Jeg vil krybe sammen i hjørnet og begynde at græde. Men jeg vil blive panisk nærmest. Altså... Kunne godt lade sig gøre? Nej, jo. Det kan sikkert godt lade sig gøre, men jeg ønsker det sgu ikke.